Hej, jeg hedder Lars Horbesø. Jeg er 46 år og spidskandidat for Radikale Venstre. Jeg holder ubetinget så meget af Næstved Kommune, at jeg slet ikke kan lade være med at arbejde for vores fremtid. For der er nemlig brug for forandring i Næstved Kommune. Økonomien er en af de ringeste i Danmark. Demokratiet fungerer ikke ordentligt. Og på alle de kommunale serviceområder har der været massive besparelser de sidste mange år. Både i skolerne, på daginstitutionerne, på handicapområdet, på ældreområdet osv. Så der skal forandring til. Vi må ikke lade stå til. Det er vores kommune alt for pragtfuld til. Jeg er garant for en ansvarlig økonomisk politik. Jeg vil prioritere, effektivisere, nytænke og afbureaukratisere den kommunale service i Næstved Kommune. Det er sund fornuft. Jeg vil også fremtidssikre Næstved Kommune, så det bliver et attraktivt sted for nye idéer og udvikling. Jeg vil arbejde for, at alle børn, unge, voksne, ældre får mulighed for at efteruddanne sig og få nogle rigtig gode uddannelser. I Næstved Kommune skal den sociale arv ikke hindre nogen i at få et godt liv. Derfor skal vi begynde allerede inden børnene bliver født. Og indsatsen skal yderligere intensiveres i daginstitutionerne og gøres færdig i folkeskolen. Det er ikke bare sund fornuft, det er også den bedste investering, vi kan gøre i Næstved Kommune. Jeg er fræk, jeg er kritisk, jeg stiller mange spørgsmål. Jeg har været efter borgmesteren og byrådsflertallet ved mange lejligheder, fordi der er brug for det. Og så længe der er brug for det, så kæmper jeg gerne den politiske kamp og tager de slagsmål, som de andre ikke vil røre ved. Hvis du har de samme holdninger som mig, så vil jeg gøre alt for at leve op til din stemme den 19. november til kommunalvalget. Og glemte jeg at sige, at jeg elsker fodbold?